Vi vil have boliger, der bruger nul energi. Vi vil have en havn fyldt med liv. Vi vil have bedre plads til cyklisterne. Vi vil have åbne beslutninger. Vi vil have en by med plads til alle. Vi vil have en kommune, der ikke udliciterer offentlige ydelser. Vi vil have flere boliger for de unge. Vi ønsker en arbejdende og levende by. Vi vil have flere boliger, der er til at betale. Vi vil have ordentlige arbejdsforhold for de ansatte i Helsingør Kommune. Vi siger, hvad vi mener, og gør, hvad vi siger. Stem på Enhedslisten den 17. november.